Hvilket spil egentlig værd at købe til PlayStation VR? Kig med her. Hej med jer, og velkommen til den her top 3 over PlayStation VR-spil. Jeg har været så heldig at få fat i PlayStation VR før tid, og en hel masse af spillene. Og lad mig bare sige, at det er lidt en blandet affære. Der er nogle rigtig gode spil, og der er nogle, der er værd at undgå. Så i den her video vil jeg både vise min top 3, imens jeg spiller dem, og så vil jeg tale om nogle spil, der er værd at kigge på, men som måske har nogle fejl og mangler, og så et spil, som I skal undgå. Nede i kommentaren vil jeg rigtig gerne bede om at skrive, hvad for et spil I enten glæder jer mest til, eller hvad for et spil I bedst kan lide til PlayStation VR. Også for at give de resterende folk, der sidder og læser kommentarerne, et indtryk af, hvad der er værd at spille. Fordi det er sådan, det er ny teknologi, så mange hints man kan få til, hvad man skal bruge penge på, des bedre. Der er et par spil, jeg ikke har prøvet, men det kommer ind på senere. Så jeg tænker, at vi egentlig bare skal komme i gang med de her ganske udmærket fede briller. Nå, men nummer 3, som er, hvor controlleren hen der. Nummer 3, det er nok den mest kontroversielle, fordi det er meget smagssag. Men nummer 3 på listen, altså nummer 3 ud af top 3. Nummer 3 på listen er Super Stardust Ultra VR. Det her er et spil, som nogen måske vil genkende fra PlayStation 3. Og jeg nu skal ikke lade jer skræmme af, at det er også en PlayStation 3-titel. Men det her, det er faktisk den foreløbige bedste arcade-titel, der er til PlayStation VR. Det er svært at beskrive, hvorfor det her fungerer så godt. Det her, det er sådan et spil, man kan spille altid. Altså det her, det er sådan et, der bare holder i lang tid. Det er et klassisk arcade. Nu starter vi lige i starten af en bane her. Det bliver mere og mere kaotisk. Prøv lige sådan der. Det bliver mere og mere kaotisk. Der er eksplosioner over det hele. Og det er sådan et spil, der allerede nu har masser af indhold. Altså man kan spille det her i super lang tid her. Der selve 3D-effekten, eller VR-effekten, så at sige, fordi det er næsten mere 3D, end som så, det er, nu skal prøve at passe på ikke at dø imens, at sidde med den her store klode foran sig i rummet, fungerer helt vildt godt. Folk, der allerede har spillet det her, eller folk, der har spillet Resogun, som er de især samme, der har lavet det her, de vil elske det, fordi det er bare en anden måde at spille på, og faktisk overblikket er glimrende, men det er bare selve effekterne, det her det er ikke noget, jeg normalt vil gøre, men jeg vil lige prøve at dø, fordi effekten, når man dør, er super, super fed. Nu kan jeg prøve at se her. Nu gør vi sådan her. Boom! Man kan virkelig mærke, at de her gnister kommer ud i hovedet på en. Det er så fedt. Og grunden til, at det her seriøst ikke ligger højere på listen, det er faktisk, at jeg har oplevet et par gange nu, jeg har spillet det her ret meget. Det her det er faktisk et af dem, jeg har spillet sådan taget op og spillet mest, fordi det bare holder, det er bare et godt spil. Et af de ting, jeg desværre oplevede, det er, at spillet kan have udfald. Forhåbentlig kan det her blive fikset i en patch. Det er vigtigt at sige, jeg tror godt, det kan blive fikset. Men med udfald, så mener jeg, nogle gange, få gange, når der virkelig sker meget på skærmen, og det er ikke, fordi jeg arbejder imod at gøre det her, fordi vi er slet ikke op på nok endnu. Det bliver absolut kaos senere hen, det her spil. Men når der begynder at ske rigtig mange ting på skærmen, så kan det desværre ske, at man får sådan en sort skærm. Altså hvor det hele bliver sort kort, og så vender man tilbage efter. Men i et spil som det her, der er det rimelig katastrofalt, så når sådan noget sker. Det har ikke fået mig faktisk til at dø i spillet, men det er ikke specielt godt. Sådan et spil her skal man kunne være i absolut concentration mode med, og så spille uden at have de udfald. Hvis det bliver fikset, så er det sådan et spil, man kunne spille for evigt, og jeg foretrækker rent faktisk at spille det i PlayStation VR. Bang! Fordi det er så fedt, det her spil. Så det her, det er absolut ikke anbefale til folk, der på nogen måde har behov for, eller har lyst til at spille nogle mere arcade-agtige spil. Prøv lige nogle af de andre vågne her. Som ikke er fantastisk. Det her, det er sådan et spil, man kan tage op og spille altid. Det er sjovt, det er hektisk, det er bare virkelig morsomt. Det er ikke den mest VR-agtige VR-titel, der er til PlayStation VR lige nu. Og absolut en smagssag, men jeg elsker sådan nogle her spil. Klar anbefaling her fra alle jer, der kender de her spil. Det er værd at få fat i på PlayStation VR. Men med det sagt, så lad os komme videre til nummer 2 på listen. Og nummer 2 er Battlezone. Battlezone er et af de her spil på listen, der viser bedst, hvordan VR fungerer. Som I kan se her, så sidder jeg inde i en tank, og følelsen af at være i et rum er
exceptionelt god her. Jeg sidder og kigger rundt, som om sofaen. Jeg har en følelse af, at håndtaget er lige her. Jeg har en følelse af, at ruden er helt herop. Følelsen af rum er fantastisk. Jeg har lige gået der, det er introen til, når man starter en mission. Det er ikke, altså man kan slå introen fra. Men det her, den her følelse af at sidde inde i en tank er fantastisk. Battlezone er et lige til actionspil. Bum, bum, bum. Jeg tror, vi bliver launchet, gør vi ikke? Husker det som. Nå, jeg skal lige skyde her. Jeg skal lige kalibrere mit våben. Sådan der. Battlezone er et tankspil. Man spiller en tank, eller man kan vælge mellem forskellige tanks. Og så handler det om at arbejde sig. Det er sådan en helt simpel mission. Man arbejder sig igennem nogle forskellige felter, indtil man når en vulkan. Det her kan tage rimelig lang tid. Jeg har gået en short campaign. I kommer ikke til at se det hele her. Prøv at se her controlleren. Så det er helt simpelt, men det er et af de spil, ligesom Super Stardust, som man kan blive ved med at spille, højst sandsynligt for evigt. Det er fedt, det følelsen af rum er fantastisk i det her, og selve gameplayet er super, super morsomt. Nu får vi nogle fjender her. Der er forskellige våben at bevæge imellem, der er masser at låse op for. Det er sådan et spil, som ligesom så mange andre VR-spil, er svært at beskrive, hvis ikke man sidder og spiller det. Selve spillet har den her fede, sådan, ja, tydeligvis Tron-agtige stil. Nu begynder jeg at knible der. Hvorfor? Nu skal vi se her. Det her er grunden til, at jeg ville gøre det, mens jeg sad og spillede, så I ikke faktisk kunne se gameplayet. Prøv lige at komme tæt på den her. Jeg er reckless lige nu, men jeg er gerne tæt på, hvis jeg kan se det. Selve spillet har den her fede Tron-stil, man kører blandt høje bygninger. Det er simpel grafisk stil, men det holder. Og igen, følelsen af at sidde i den her tank er fantastisk. Lyden er også rigtig, rigtig god. Jeg sidder og spiller for, at jeg kan høre min egen stemme. Hvilket lyder rimelig ekocentreret. For at høre min egen stemme, så sidder jeg og spiller uden headphones. Men generelt med PlayStation VR, så er lyden en vigtig og en rigtig, rigtig god ting ved spillene, så at sige. Jeg var faktisk overrasket over, hvor gode de her headphones, der følger med, er. Der er sikkert nogen, der vil altså bare bruge deres egne, det er ikke et problem. Men selve 3D-lyden, for det er 3D-lyd, og det er sådan en ret vigtig del af VR, faktisk, det der med at kunne have en følelse af rum, og hvor ting kommer fra. Altså det der med at høre, at der er noget herovre, og høre, hvor tingene kommer fra, er ret vigtigt for at sælge ideen om, at man er i et rum. At man faktisk er til stede. Det her, det er også et af de spil, som jeg ikke har haft nogen problemer med at spille. Jeg ved godt, det kan se forvirrende ud at sidde herinde. Men fordi du har så meget, meget tank, altså det kommer selvfølgelig ikke til at skinne fuldstændig igennem, men den her tank føles ret stor, eller rummelig. Det er nok mere det, der er rummelig, fordi den tager ikke meget af mit udsyn, men den føles som om, altså den giver mig meget at fokusere på, selvom der er meget, der bevæger sig udenfor. Det var fed effekt, det der. Når man bliver ramt. Altså det der med at føle, at det er fedt, når man bliver ramt, det er ret sejt. Fordi der er en af boblerne, som har lidt det som problem. At det måske lige er kvalmt nok, men mere om det om lidt. Eller faktisk lige om lidt, før vi kommer til nummer 1. Men i hvert fald, Battlezone... Ups, der er ikke flere skud her. Battlezone er for dem, der godt kan lide ret lige til action. Der er ikke så meget en handling. Men det er sådan et spil, som man for det første, altså det er nemt at forstå, det er sjovt at spille, og det er et af de spil, som du sagtens kan spille i længere tid ad gangen, uden at få kvalme og lignende. Så, lad os lige tage en pause her. Så, før vi kommer til nummer 1. Whoops! Velkommen til den virkelige verden, Thomas. Før vi kommer til nummer 1, så vil jeg tale om et par af de spil, som er lige ved næsten på den her liste. Både boblerne, og så dem, som I skal undgå. Jeg synes, vi skal starte med det, I skal undgå. Until Dawn Rush of Blood var et af de spil, som jeg glædede mig rigtig, rigtig meget til i PlayStation VR, fordi det er sådan et oplagt spil. Jeg har selv en HTC Vive, altså det her PC Virtual Reality, som er meget dyrt og alle de her ting. Men det fede ved det er, altså jeg har prøvet en masse skydespil, hvor man har to pistoler og skyder rundt, såsom Raw Data og lignende, eller Space Pirates Trainer, tror jeg det hedder. Så jeg havde ligesom alle det her indtryk af, at to pistoler i et skydespil med to pistoler i VR er en no-brainer. Det burde fungere helt vildt godt, og det gør Rush of Blood ikke. Problemet ved det er, at selve håndtracking af de her controllere, som jeg faktisk skal til at bruge lige om lidt, det var en teaser her,
af de her to PlayStation Move-controllere. Tracking af dem her er forfærdelig i Rush of Blood. Det var de første spil, jeg satte på, da jeg fik PlayStation VR. Og det gjorde mig ærligt talt bange for systemets altså evne til at tracke. Jeg har før prøvet det her PlayStation VR Worlds, tror jeg det hedder. Og der fungerede det vildt godt, så jeg var bange for, at de havde nedgraderet det på grund af Rush of Blood. Men Rush of Blood grafisk fungerer okay, har ikke rigtig noget med Until Dawn at gøre. Altså jo, nogle af karaktererne med og sådan noget, men det er bare sådan et skydetildragtigt spil. Men det er bare et spil, som jeg synes, I bør undgå, fordi selve skydemekanikken fungerer rigtig dårligt. Der er nogle andre spil, der er meget bedre at prøve i VR. Det er en meget dårlig oplevelse at få som det første, og jeg håber ikke, at nogen af jer derude har prøvet PlayStation VR, og så prøvet det som det første, og tænkt, det der VR, ikke så godt. Det er bare spillet, det er bare Until Dawn, Rush of Blood, som er et dårligt spil. Så undgå det, det er på ingen måde pengene værd, og der er nogle andre spil, der er meget bedre. Så undgå det, men nogle spil, som I stadig skal tage og kigge på, er, det var meget tæt, nu kunne jeg godt lide Super Stardust til en tredje plads, men jeg var meget tæt på at tage Rix i stedet for, fordi Rix, det er det her, hvad skal man sige, tournament-agtige, altså sportsspil, hvor man løber rundt i store mechs og skyder efter hinanden. Det er lige til sjovt, det er morsomt, det er meget voldsomt, og med voldsomt mener jeg ikke, at selve actionen er fed, det er sådan lige til egentlig hurtigt at finde ud af, men selve VR-oplevelsen er meget voldsom, fordi man bevæger sig med sticksene, og det er ikke altid det bedste at gøre det i et spil. Der er mange spil, der på Vive, og altså også her, som bruger teleport som en ting at gøre, fordi ens krop har nemmere ved at forstå, at man peger et sted hen og kommer derhen, end at man styrer ens syn, og så når du så bevæger stikkene, så bevæger dine ben sig. Hvis ens ben ikke bevæger sig rent fysisk, så vil hjernen sige, at der er et eller andet mærkeligt her. Det er noget andet, når man sidder i en stor tank, og jeg tror, det er også derfor, at Rix faktisk tør at gøre det, fordi man sidder inde i sådan en mech. Men det er stadig hårdt at spille i længere tid, og det står også i starten, de er helt upfront og siger, du er nødt til at vente til det her. Og det gør man, men det er lidt voldsomt. Men ud af det, så er det et sjovt lige til sportsspil. Bare husk, det kan være lidt voldsomt at spille i starten, man skal vende sig til det, så det er ikke den bedste sådan umiddelbart via oplevelse. Men det skal man heller ikke dømme det på, det er stadig et godt spil. Så det var lige, det var, jeg vil kalde det en boble, men det er en fjerde plads i virkeligheden. En næsten en del tredje plads. Udover det skal lige nævnes af andre spil, der skal nævnes. Bound, som er det her danserspil. Hvis I kender det, stadig giv det en lille chance, fordi Bound har nok det, havde nok det grafik, som mest slog mig væk. Bound udkom for noget tid siden til PlayStation 4, og understøtter så nu VR. Problemet med Bound er, at kamerabevægelserne ikke rigtig fungerer. Det vil sige simpelthen, den bedste måde at gøre det på, er næsten at styre kameraet manuelt, fordi kameraet følger ikke med hende her, kvinden, som man styrer. Men så i stedet for skal man vente til, hun har bevæget sig virkelig langt væk, før kameraet automatisk skifter hen til en ny vinkel. Og de her vinkler fungerer simpelthen ikke særlig godt, så nogle gange så kan man næsten ikke se, hvad man laver, hvis det er for langt væk. Men, men selve oplevelsen, når man sidder og kigger på, når man kommer tæt nok på og ser hende danse rundt og ser de her... Landskabet er fantastisk i spillet nemlig. Når man ser alle de her ting ved siden af, og altså oplevelsen af rum er helt vildt. Og grafisk så sidder det lige skabet. Det kører så godt. Så det er sådan et visuelt wow-spil, og det fungerer bare. Jeg kan så meget anbefale det. Det er absolut en smagssag, hvis ikke man tænker, at det her det er et spil, jeg i forvejen har lyst til at spille sådan et danse-platform-spil. Sådan lidt altså det er et kunstnerisk indie-agtigt spil. Hvis ikke man er til det, så skal man undgå det, men det har en virkelig, virkelig vild effekt i VR, som jeg klart kan anbefale. Nu skal jeg bare lige huske, hvad det sidste spil var her, fordi jeg har prøvet rigtig, rigtig mange. Jo, den sidste, som er sådan en anbefaling af nart, det er bare den der PlayStation VR, VR Worlds. Det er, selvom jeg egentlig ikke havde lyst til at have det med på den her liste, fordi det er sådan en rigtig sådan tech-demo, det er sådan en lille blanding eller en lille samling af forskellige spil. Både det her London Heist, som var det første, jeg prøvede på VR for over et år siden faktisk. Hvor det sådan er noget gangster-løg, så er der et hajbur, hvor man kommer under vandet. Der er sådan, når man kører ned ad en bakke, der er noget i rummet. Der er sådan en hel masse minispil. Og selvom det er en samling på den måde, og det er derfor, jeg ikke havde lyst til at have det med på den liste, fordi det er sådan lidt for, her er noget ny tech-agtigt,
så er det stadig et af de spil, som er virkelig gode at kunne vise det her VR frem, fordi der er helt sikkert nogen, der vil have lyst til at vise det her frem til folk, de kender og sådan noget. Prøv lige det her virtual reality. Og det er en underlig ting at sige, men det er vigtigt, at når folk prøver virtual reality for første gang, så skal det være en god oplevelse. Det er sådan en ting, som mange udviklere, mange folk, der taler for VR, altså for virtual reality, inklusive mig selv, lægger meget vægt på. Det er vigtigt, at den første virtual reality oplevelse, man får, er god, fordi ellers så tænker man bare, virtual reality, det er ikke mig. Og når man får den gode oplevelse, så kan man være fuldstændig solgt, og det gør PlayStation VR Worlds på mange måder. Man får en rigtig god oplevelse af rum, man får den her oplevelse af de her håndholdte controller, specielt i London Heist. Jeg vil sige, hvis I får fat i det og skal vise frem til nogle folk, så spil langt nok hen i London Heist til, I kan prøve scenen, hvor man sidder i en bil og skyder ud. Det er en virkelig fed ting at bruge dem her til, hvis man ikke har en HTC Vive eller sådan noget, hvilket man, det er der ikke så mange, der har, det er vanvittigt dyrt. Men det giver den der følelse af, jeg har noget i hænderne, man kan glemme, hvor man er. Og det er vigtigt, og det fungerer. Så specielt dem, der får, jeg har set det, hvis følger med nogle gange til PlayStation VR, der er det en glimrende ting at vise frem. Så det er en blød anbefaling, men det fungerer. Så skal jeg også lige nævne, at der er et par spil, jeg ikke har fået fat i endnu. Jeg har ikke fået Res Infinite, tror jeg det hedder, eller Infinity. Jeg kan faktisk huske det, men Res, det her syrede musikspil, det glæder mig rigtig meget til. Det burde jeg få fat i snart, skal jeg nok prøve at lave noget til kanalen med det. Og jeg har heller ikke fået prøvet Batman VR. Batman VR var nok den, jeg helst ville have fat i, selvom jeg tror, at Res er nok lidt mere mig. Men Batman VR skulle være ret godt. Det skulle være en begrænset oplevelse på et par timer, men det skulle stadig være en ret fed oplevelse, så forhåbentlig får jeg fat i det. Jeg kan ikke love det endnu. Men det skulle også være værd at kigge på. Det er i hvert fald det, jeg har set, og så Res kommer jeg til at se på. Der kommer også nogle gyserspil. Der kommer en masse ting. Det her, jeg laver den her video 3 dage, tror jeg, før VR bliver udgivet, altså PlayStation VR her. Så jeg skal nok få se på en masse andre. Bare hold øje med kanalen. Men nu lad os komme til nummer 1, fordi nummer 1 på listen her vil helt sikkert være en smagssag på alle måder. Men det er et af de spil, som jeg synes bedst sælger VR overhovedet. Og hvis I får fat i jeres spil, så lav det spil, I skal sætte på, når nye folk skal prøve VR. Når de aldrig har prøvet VR, så er det det her spil, I skal sætte på, fordi det sælger rum sindssygt godt. Og det er bare, jeg skal ikke tease det mere. Lad os prøve at se på nummer 1 fra sådan. De her briller er forresten ret nemme at tage på. Og de får en stemme til at lyde sjovt, hvis man sætter dem på næsen. Men lad os se. Nummer 1 på listen over top 3 PlayStation VR lige her omkring udgivelsen er Job Simulator. Job Simulator er og bliver et af mine favorit virtual reality spil overhovedet. Det her er et fjollet spil, som bare fungerer. Jeg står ikke op og gør det her, fordi jeg skal prøve at være i frame. Man bør stå op og gøre det her, fordi det er sådan, det fungerer bedst. Så I må undskylde, hvis det her ikke ser helt korrekt ud. Men Job Simulator er det spil, som giver den bedste fornemmelse overhovedet, synes jeg, af VR. Det er det mine hænder, som jeg kan tage fat i. Det begrænser spilletid, vil jeg sige. Det skal nævnes. Altså, det vil sige, det har en vis holdbarhed i modsætning til Super Stardust osv. Men det man gør, det er, at man har de her 4 scenarier. Man har office worker, og så har du kok, mekaniker og supermarked. Office worker er nok min favorit. Supermarked er også rigtig fed. Men lad os prøve. Jeg er uden for tracking. Det her, det burde være bedre. Det er min egen skyld. Kom så. Det er min egen skyld der. God damn. Sådan der. Så man kan spille de her forskellige scenarier, og det er totalt dum humor, men det er sjovt spil bare at kejle rundt i. Her står jeg i min lille cubicle, halløj. Så her, nu er jeg på, det er nok min favorit sammen med supermarkedet, men her er jeg så på min lille arbejdsplads, og jeg kan godt fortælle jer, følelsen af rum her er fantastisk. Man har sin computer her, som ikke kan tændes lige nu, fordi man skal have fat i strømstikkene. Jeg har spillet det her til døde på Vive. Der er så meget at lave i det her lille rum her. Man tager opgaver, og så får man nogle dumme opgaver, og det har en rigtig, rigtig fin humor. Det her, det er bare sådan et spil, der er virkelig godt at kejle rundt i. Kom så, brok dig. Hvad ved du? Forhåbentlig kommer jeg til at lave noget af det her på kanalen, nok for min vej, fordi
det er trods alt lidt bedre teknisk. Men seriøst, det her følelsen af at kunne tage ting op og bounce dem rundt. Hvis I anskaffer det her, og det håber jeg, gør, hvis I vil have PlayStation VR, så leg med printeren. Det er den printer, eller en kopimaskine af det. Den kan mange ting. Prøv jer frem. Lille hint uden at lægge for meget. Prøv at lægge hovedet ned på den, og så scan. Der får man nogle sjove resultater ud af. Men det her spil, det er bare det bedste. Bare at kejle rundt i, som I kan se her. Grib her. Og følelsen af bare at samle ting op, og bare tonse rundt. Det er fantastisk. Det er virkelig sjovt, og der er nogle rigtig, rigtig sjove opgaver. Jeg ved ikke, om jeg kan nå en af CD'erne her. Ah, det kan jeg ikke. Ah, vi bor i vejen. Der, jo, sådan der. Jeg må prøve at komme udenom det, når jeg prøver at ikke at stå op. Og det skal I gøre. Men se, nu kopierer den her CD, og så får jeg sådan en brændt CD ud i stedet for. Illegal copy. Der er så mange af sådan nogle her små detaljer. Hov. Det er et fantastisk spil, og det er... Jeg ved, altså det er selvfølgelig begrænset med scenarien, halløj, men jeg elsker det her spil. Og det viser både lydmæssigt alle de her ting, det viser potentialet i virtual reality. Så jeg håber, I kunne bruge den her liste til noget. Ej, altså det der ikke. Håber, I kunne bruge listen her til noget. Lad os lige se på dig. Shup, så kan I se, hvordan det ser ud, når man tager det af, og hele skærmen roterer. Vi er lidt varme i hovedet af det, men det er okay. Men som sagt, skriv ned i kommentarerne, hvad for et VR-spil I glæder jer mest til. Okay, nu sidder jeg sådan lidt og prøver at få det her til at rime ud. Men skriv ned i kommentarerne, hvad for et VR-spil I glæder jer mest til, eller hvad for et I mest kan anbefale. Fordi jeg synes, at PlayStation VR har på mange måder imponeret mig. Det fungerer bedre, end jeg husker det. Og efter selv, at jeg har en Vive, hvor jeg faktisk tænkte, at det ville tage meget af sådan kanten, så at sige, fordi Vive er et dyre stykke teknologi, og har lidt bedre, eller har betydeligt bedre tracking. Trods det, så har jeg det stadig fantastisk sjovt med PlayStation VR, og jeg er ret sikker på, at det kan bane vejen for virtual reality, hvis der kommer nogle gode nok spil. Det er en rigtig solid start, det her. Der er nogle gode spil, selv de her mere arcade-agtige ting, de fungerer. Så jeg kan klart anbefale PlayStation VR. Jeg ved godt, det koster en del penge. Jeg spiller det på en normal PlayStation, altså den gamle, ikke slim eller noget, og det kører, som det skal. Jeg har kun haft nogle få problemer hister her, som for eksempel Super Stardust. Men overordnet, så kører det bare smooth. Det var nemt at sætte op. Det er en nem og relativt billig VR-oplevelse. Det koster, jeg tror, omkring 3.500 på nuværende tidspunkt. Og så skal man også have, vil jeg sige, have de her controller, synes jeg. Altså to Move-controller og et kamera. Et PlayStation 4-kamera. Hvor jeg har fået sådan et mere mindre et, som faktisk er ret fint. Så det koster, det gør det, ja. Men det er... Det, man får for pengene, det er en helt anden form for måde at opleve spil på. Og så længe de bliver ved med at udgive... Undskyld, jeg sidder sådan... Og så længe de bliver ved med at udgive gode spil til det, bliver ved med at presse den her teknologi, så kan jeg ikke se, hvorfor det her ikke skulle være en succes. Det er rigtig fedt. Det kommer til at sælge så mange flere på VR, og det glæder mig rigtig, rigtig meget til, fordi virtual reality er, og det har jeg sagt mange gange før, helt sikkert fremtiden inden for spil, efter min mening. Så jeg vil anbefale jer, når I selv skal prøve det her virtual reality, så prøv et af de spil, jeg har nævnt. Lad være med at prøve Until Dawn, Rush of Blood. Hvis I gør, så husk, oplevelsen af rum er rigtig fin i det, men bevægelsen af de her motion controllers er forfærdelig i det spil. Så det skal I tænke på. I må godt sidde og tænke, det er som at være der selv, men bevægelsesmæssigt er det ikke særlig godt, og så er gameplaymæssigt heller ikke så godt. Så prøv Job Simulator eller nogen af de andre. Tak fordi jeg gad at kigge med. Giv nogle like, hvis I vil hjælpe os. Altid husk at give like til folk, I vil støtte her på YouTube, fordi det hjælper mere, end I tror. Og så hold øje med kanalen, der kommer mere VR. Både PlayStation VR, men også Oculus Rift, det har jeg ikke. Men også noget Vive, altså HTC Vive, fordi det mangler jeg at lave nogle videoer med. Og der er nogle rigtig, rigtig fede ting, jeg vil vise jer for det. Så hold øje med kanalen. Vi ses. Hej. Tak for at kigge med. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like. Det hjælper os rigtig meget. Og husk, at du kan abonnere på os for at se vores nyeste videoer og være en rigtig spilminister. Men ja, ellers så er videoen færdig nu. Lige nu.